Strandstole på kysten langs Østersøen. De er et kendetegn for området og stammer fra 1880'erne. Du kan leje en og selv nyde den læ og skygge den giver. Ideen til stolen kom fra en gigtplaget kvinde, som trods sin sygdom virkelig gerne ville bruge sin sommer på stranden. Så hun fik en kurvemager til at bygge sig den allerførste strandstol. For at få meget sol løfter du den øverste del. Du løsner håndtagene i siderne og skubber toppen tilbage og klikker håndtagene fast igen. Der er støtte til benene. Træk støtten ud under sædet. Juster den, som du helst vil have den. Så kan du slappe af og nyde solen. Hvis solen flytter sig, og du vil dreje stolen, så lad være med at skubbe den igennem sandet. Slå toppen ned igen, løft den ene side og drej stolen. De nyeste stole har endda et rum, du kan låse tasker og andet ned i, hvis du går fra stolen. På strandstolen er der snore, så du kan tørre dit håndklæde og badetøj. Skal du slappe af med noget at drikke, er der endda et lille bord. Den tyske strandstol gør din dag på stranden mere bekvem.